Jeg vil gennemgå beviset for sætningen om egentlige lokale minima, som lyder sådan her. Så lad A i omega være et stationært punkt, på en C2-funktion, f defineret fra omega ind i R. Hvis der gælder, at følgende størrelse er større end 0 for alle v i R i kodet undtagen 0-vektoren, så har f et egentligt lokalt minimum i A. Og jeg tænker, at vi måske lige skal huske os selv på definitionen af at være et egentligt lokalt minimum. Så vi siger, at A i omega er et egentligt lokalt minimum for f defineret fra omega ind i R. Hvis der findes et tal O større end 0, sådan at hvis vi kigger på f taget i x, så får vi noget, som er skarpt større end f taget i A for alle x i omega, hvorom der gælder, at afstanden mellem x og A er højst delta og mindst 0. Så det der er altså ideen, det er, at hvis vi kigger på funktionsværdierne taget henne i A, hvis vi kigger på funktionsværdien taget henne i nærheden af A, så får vi altid noget, der er større end værdien henne i A, hvis vi bare holder os i nærheden. Ikke? Så ideen er, at vi har omega. Jeg tror lige, at jeg har glemt at skrive her, at omega skal være åben. Ikke? Så her har vi omega, og så kigger vi så på et eller andet punkt A. Og hvis vi ser på, hvad der sker ved det punkt A, hvis vi sender det over på den reelle akse ved hjælp af f, ja, så lander vi her i en funktionsværdi, der hedder f af A. Og det vi så ønsker os, det er, at hvis vi holder os i nærheden af A, men ikke inde i selve A, det vil sige, at vi holder os i sådan et bælte her rundt om, så får vi funktionsværdier, som altid er større end f af A. Og så er det meget muligt, at funktionsværdierne bliver mindre igen et andet sted. Altså man kunne sagtens forestille sig, at man havde et punkt herovre, ikke, hvor der fik vi, det kunne hedde B, så har vi, at f af B er mindre end f af A der. Det er det, vi mener med ordet lokalt. Og det, vi mener med ordet egentlig, det er, at vi altså har, at funktionsværdierne er skarpt større end det, de er henne i A. Bortset fra selvfølgelig, at hen i punktet A, så kan vi jo ikke have en funktionsværdi, som er skarpt større end f af A, fordi funktionsværdien er jo lige med f af A. Så det er derfor, der står det her skarpt større end 0 hen i den definition. Og så måske også lige en, vi lige skal huske os selv på, hvad Taylors formel siger for funktioner af flere variable. Den siger jo netop, at hvis vi kigger på f taget i x hen i nærheden af A, så er det det samme som f af A plus
gradienten af f taget hen i a gange x minus a, prikket med x minus a, plus halvdelen af x minus a transponeret Hesse-matricen taget i a, og så x minus a. Og der er det jo så, at jeg har krævet, at det punkt, vi taler om, skal være et stationært punkt. Så det betyder jo så, at den værdi her er 0. Så det vil sige, at det led ryger væk. Ikke? Så det, der selvfølgelig er pointen her, det er, at så når a er stationært, har vi, at f af x minus f af a er det samme som halvdelen af værditilvæksten transponeret Hesse-matricen, og så værditilvæksten en gang til, hvor jeg så bare bruger notationen her, at delta x er det samme som x minus a. Så det er rimelig klart, at Taylors formel er et nyttigt værktøj her, fordi hvis jeg skal vise, at f af x er større end f af a, ja, så ender det jo med at blive muligt for mig at vise, at ledet her er positivt. Men det er klart, at sådan som jeg har skrevet det her, så mangler vi jo lige en beskrivelse af den fejl, der ligger imellem det udtryk, som Taylors formel giver, og den sande udtryk, og det er jo det, vi ved er af formlen lille o af normen af x i anden. Jeg vil hellere skrive det som en epsilon-funktion af x minus a gange normen af x minus a i anden, eller her som en epsilon-funktion af delta x gange normen af delta x i anden. Så vi har altså styr på, det har vi fra Taylors formel, vi har styr på ikke kun, at Taylors formel giver en god approksimation af funktionen, men også på, hvor stor en fejl vi begår. Okay, så nu er jeg klar til at lave et bevis. Og beviset starter med at se på en hjælpedelmængde af r i kode. Så vi ser på C, defineret til at være alle de omegaer, der ligger i r i kode, sådan som w'er, som har den egenskab, at w's norm er 1. Så det, der i virkeligheden er tanken, det er, at jeg har kigget på alle de elementer af længde 1, så man kan tænke på det som en slags generalisering af enhedscirklen, men bare i k-dimensioner. Og vi bemærker, at C er afsluttet og begrænset. Den er afsluttet, fordi den er givet ved en kontinuert funktion, nemlig normen sat lig med en eller anden konstant, og den er begrænset, fordi enhedskuglen er indeholdt i enhedscirklen er indeholdt i en kugle, for eksempel kuglen af dimension af norm 2. Så vi ser også, at funktionen W ryger over i W transponeret Hesse-matricen gange W er kontinuert, fordi der er sammensat af kontinuerte funktioner, ikke? Vi ganger det simpelthen matrix multiplikation og transposition, så ved første hovedsætning har denne funktion et minimum, lad os sige C, på mængden C. Så første hovedsætning fortæller os, at hvis vi har en kontinuert funktion,
defineret på en pæn mængde, så kan vi være sikre på, at den funktion har et minimum på den pæne mængde. Og det krav, vi skal stille til den pæne mængde, det er netop, at den skal være afsluttet og begrænset. Vi har jo mest interesseret os for den version af første hovedsætning, som handler om funktioner defineret på en variabel, og der har vi altså et afsluttet og begrænset interval. Men her skal vi altså arbejde i k-værdier, eller k-variable, så der skal vi bruge en generel afsluttet og begrænset mængde, men det er jo i hvert fald det, vi har. Så jeg kan godt tillade mig at antage, at den funktion har et minimum. Og ved antagelsen i sætningen er c større end 0, fordi vi har jo præcis kigget på værdier af den type og krævet, at uanset hvilket v eller w vi sætter ind i et udtryk af den her form, så får vi en værdi ud, som ikke er 0. Den eneste vektor vi kan sætte ind og få 0 ud, er den vektor, som er nødt til at give værdien 0, nemlig 0-vektoren. Men jeg kigger jo kun på vektorer af længde 1, så det er jo i hvert fald ikke 0-vektoren, så derfor kan jeg være sikker på, at der findes en mindste værdi, som så hedder c, og den mindste værdi kan ikke være 0. Så ser vi, at for alle v, som ikke er 0-vektoren er i kode, vil v ganget med den skalar, man får ved at tage den reciprokke af v's længde, ligge i c. Så det vil sige, at hvis vi kigger på v transponeret d2f v, og så skriver det lidt snedigt som normen af v gange v divideret med normen af v transponeret d2fa, og så samme som før, normen af v divideret med normen af v. Ja, så kan vi jo tage de der to led af formen normen af v og hive dem ud foran, så står der normen af v i anden, og så har jeg v over normen af v transponeret d2fa, og så v divideret med normen af v. Og når man så kigger på det udtryk, ja, så kan vi jo se, at nu ved vi, at de her to værdier, hvis der står her, de kommer jo netop fra c. Det er den samme værdi, som kommer fra c. Så det vil sige, at på grund af den bemærkning, vi allerede har lavet, så er den størrelse, som står herovre, skal vi have en bedre farve, den størrelse, som står her, den er tydeligvis større end c. Så det vil sige, at hvis jeg sætter det hele sammen, så får jeg altså, at det her det er skarpt større end normen af v i anden gange c. Så det vil sige, at nu ved jeg altså noget om v transponeret Hesse-matricen v på en hvilken som helst vektor i R i K, jeg har lyst til at sætte ind, så får jeg en værdi ud, som er større end v's længde, kvadreret gange med c. Så derfor har vi nu ved Taylors formel at hvis vi kigger på f af x minus f af a, så er det netop af formen en halv delta x transponeret d2fa delta x plus epsilon delta x gange normen af delta x i anden. Og så kan vi skrive det her en lille smule om, fordi vi kan jo sige, hvis vi sætter delta x ind på v's plads i den beregning, vi lige har lavet, så kan vi jo se, at vi får noget større ved at tage, vi skal beholde en halv fra før, så har vi længden af delta x i anden, og så har vi c. Så der bruger jeg simpelthen, at vi lige har vist, at det her,
er større end det her, så det bruger jeg på de to led her. Og det gælder jo for alle delta x, bortset fra at det gælder jo ikke for nulvektoren, så det vil sige, jeg er nødt til at kigge på delta x, som er forskellig fra 0, men det er jo også det, vi plejer at gøre, fordi vi er interesseret i grænseovergangen for delta x gående mod 0, og der er delta x jo ikke lige med 0. Og så har jeg stadigvæk som før, epsilon-funktionen gange vægten af delta x i anden. Så hvis jeg nu skriver det her lidt fiksere, så får jeg først normen af delta x i anden, og så har jeg en halv gange c plus epsilon-funktionen fra før. Sådan der. Og det er jo i virkeligheden et meget lovende sted, jeg er. Vi har været i det her territorium før, når vi har prøvet at vise, at funktioner af en variabel havde et lokalt minimum, hvis vi ved noget om den anden afledte. Så det der er pointen, det er jo, at det der står inde i parentesen, det kan jeg være sikker på er skarpt større end 0, hvis bare delta x er lille. Så ved at vælge rho større end 0, sådan at epsilon-funktionen er, skal vi sige, skarpt mindre end c halve, når normen af delta x er mindre end rho, så får vi, at f af x minus f af a, som jeg altså ved, jeg kan skrive som normen af delta x i anden gang en halv c plus epsilon funktionen delta x, er skarpt større end 0, når normen af delta x er mindre end rho. Og jeg har også brug for at vide, at normen af delta x er større end 0, fordi hvis normen af delta x er 0, så svarer det jo til, at x og a er det samme, og så vil jeg selvfølgelig ikke få, at det er skarpt større end 0. Så det svarer til, at heroppe i mit argument, der var jeg nødt til at sige, at delta x skulle være forskellig fra 0, men det ved vi også, det er vi nødt til at have. Og det løser jo sådan set problemet, så nu har vi fundet vores rho, så vi bemærker, at f af x er større end f af a, simpelthen fordi når vi trækker dem fra hinanden, så får vi noget, der er positivt for alle disse vektorer delta x, og dermed er sætningen vist.